Velkommen til vores YouTube-kanal Sailing Atlantic. Vi er et lille crew af 2, der er skipper Frank, og så er der styrmand Heidi. Vi sejler i en Hallberg 382, som hedder Atlantic, bygget i 1987. Vi har valgt kun at se tilbage på de bedste minder. Det er det, der tæller her i livet. Husk nu på, at tid er det mest værdifulde, du har. Få det bedste ud af hver dag. Grib chancen og lev din drømme ud i livet. Alt andet er ligegyldigt, når det kommer til stykket. Så lad os se tilbage på den sidste periode og dele lidt af vores oplevelser med jer. Rigtig god fornøjelse. Så er vi kommet op i starten af Vejle Fjord. Der er lige lidt køligt i dag, og der har også regnet. Som I kan se, så er der sådan nogle sort, tunge skyer, der hænger over os endnu. Gå væk med jer, skyer, så vi kan få noget sol og sommer. Landskabet det er sådan meget skov og kuperet indtil videre. Og så er jeg lidt spændt på at komme op og se Vejle by, hvor min søster jo har boet, men jeg har ikke sådan rigtig været i byen på den måde og se den. Her har vi Brejning, de tidligere kælerske anstalter. I dag er der moderne boliger og lækre hoteller og en lækker marina. Men vi går nu videre ind i fjorden og vil ind til Vejle. Jeg prøver lige at se, om jeg kan overdøve vinden. Lige om lidt sejler vi under Vejle Fjord, broen, og så går vi ind til Vejle by og skal ligge i deres marina. Her ser vi det berømte bygning, der hedder The Waves. Vejle er jo kendt for deres arkitektur, så det glæder jeg mig til at komme ind og se. Den her bygning hedder Fjordens Hus, og jeg har hørt, at man kan komme ind og se noget af bygningen indenfra, så det vil jeg lige prøve at se, om man kan. Det skulle være kirke, som har kontorbygninger eller hovedkontor. Virkelig speciel og flot bygningsværk. Det kræver også lidt mod at gå her. Så siger vi farvel til Vejle. Det har været et skønt ophold. Også med ustadig vejr, men alligevel en rigtig dejlig by, der er bestemt er værd at besøge. Det er en dejlig morgen på fjorden. Senere går vi ud i Lillebælt og ned mod Fredericia. Så må vi se, om det er der, vi slutter dagen. Så sejler vi forbi Fredericia by med voldene, som går rundt om det gamle Fredericia. Vi har gået for forsejl og motor i dag. Der har ikke været så meget vind. Men nu skal vi til at have kluden ned og gøre klar til at gå ind i lystbådhavnen. Så har vi forladt Fredericia. Det er en dejlig morgen med sol og sommer. Vores plan er at gå ned af Lillebælt, og vi er på vej ned mod Lillebæltsbroen lige nu. Så er vi på vej under Lillebæltsbroen. Puha, bare det går godt. Det fremler med marsvin i det her område. Det var da helt vildt. Jeg kan i hvert fald se 3
Det er ikke sikkert, at jeg lige kan få den med på kamera. Men der er en 3 stykker. De er bare over det hele. De er bare over det hele. I vandet. Så vi går op imellem Fænø og Fyn. Der er virkelig flot vejr. Det har vi sukket efter. Og sikke et dejligt, roligt vand, der er her imellem. Så er det aftenstid her ved Middelfart og Fænø, hvor vi lægger anker op. Prøv lige at se en solnedgang. Så bliver det vist ikke smukkere. Så er solen ved at gå ned. Og vi sejler lige så stille og roligt ned af Lillebælt. Herinde på land. Det er en lille ø, der hedder Bogø, som ligger i Lillebælt ud for Assen cirka på Fyn. Vi har tænkt os at anker op ved Bogø i aften, faktisk. Og så gå over til Assens i morgen formiddag, fordi der skulle blive dårligt vejr igen. Hvad vi jo ikke kan forstå, når det ser så dejligt ud som nu. Det her over er Fyn. Så er der morgen. Jeg er lige ude og kigge til bøjen. Prøv lige at tjekke ud. Sådan en solopgang. Wow! Hvor er det flot. Så ligger vi i Årøsund. Dejlig lille havn. Og herover der har vi Franks ven, Frank Hamborg og hans familie. De ligger her. Der er en dejlig udsigt. Og herover der har vi øen Årø. Men vi ligger på landsiden. Så er vi på vej ned mod Als. Der er lidt mere vind, end vi regnede med, og der er også lidt større bølger, end vi regnede med. Vi går for begge sejl op, storsejl og forsejl. Og vi går de der 5,5 knop. Der er blæst noget op, faktisk. Og båden har smidt sig lidt over på siden. Det var ikke det vejr, vi ventede, vi skulle ud i. Sådan går det nogle gange, når man lytter til vejrudsigterne. Så er vi kommet til Dyvig, nede ved Als. Det er Frank Hamborg og hans båd, der ligger uden på Aarhus, og vi ligger så ud på endnu en båd. I går aftes var der helt vildt fyldt. Nu er folk begyndt at gå ud af havnen. Og på den anden side ligger også en lille lystbådhavn. Og ellers er der vildt mange, der anker op ude i bugten. Vi valgte nu at gå ind, fordi der ville komme noget lyn og torden i går aftes, så det gjorde det også. Og i nat også. Her ligger Dyvig Badehotel, hvor vi var oppe at spise i går. Det er virkelig lækkert og fantastisk oplevelse.
Så er vi på vej op igennem Alssund. Her er meget smukt. Og vi er på vej mod Sønderborg. Der skulle komme lyn og torden her om nogle timer. Så vi håber, vi når at komme ind inden da. Så går vi igennem broen, der går over Sønderborg. Christian IX bro. Der er godt med både vand i. De lukker ind på begge sider på en gang. Fuldstændig kaos. Hold da op. Så sejler vi ud af Sønderborg. Her har vi stranden og Dybbøl Mølle og Sønderborg Havn. Vi sejler ned mod Høvig Hav. Her foran os, der kan vi se den gamle spritbåd, som de har sat ind mellem Flensborg og Sønderborg. Her kan du få en hyggelig tur, og der er helt sikkert sprit ombord. Det er i hvert fald nogle af os gamle, der kan huske, at vi tog med spritbåden i vores unge dage frem og tilbage. Jeg er ikke sikker på længere, at det er toldfrit, som det var en gang. Jeg kender ikke lige helt reglerne nu. Her sejler vi forbi en kyststrækning, hvor man ligesom kan se den storm, vi havde i efterår og vinter. Eller de storme var det snarere, som ødelagde så mange havne og ting og sager. Man kan se, at sandet det er sådan er frisk. Det er helt gult, men man kan også se træer, der ligger væltet ned af skråningen. Og det bare viser, hvor meget der er blevet ædt ind på kysten. Så her ligger vi for anker ved Hørup. Solcellerne slår ud, så vi får lavet noget strøm, og vindmøllen den arbejder også på højtryk lige nu. Vi har brug for strøm for at få lys, også hvis vi ønsker at lave os en kop kaffe. På kaffemaskinen skal vi bruge strøm. Og derudover så står vores kortplotter og kører døgnet rundt og holder øje med båden i tilfælde af, at vi begynder at drive rundt, og ankeret det slipper bunden. Så får vi en alarm, og så må vi se at komme op, om så er det midt om natten. Plus at vi skal have ankerlys og andet til at køre. Et smukt sted. Lidt fladt. Vi havde nok forventet, at tingene var lidt mere kuperet, men det var det ikke. Og så for det ikke engang skal være løgn, så den sidste dag vi er her, og vi vågner og står op, så stopper toilettet. Så det er en af de dejlige ting ved at have en båd. Det er, så kan du starte med at pille slanger af toilettet, og ellers få det toiletpapir ud, der har sat sig i klemme. Og så er det selvfølgelig ekstra dejligt, når skulderen kommer til at trykke på skyld ud knappen på toilettet.